Livets bog er en universel bog til hjælp til selvhjælp. En bog med budskaber og formler fra mange forskellige universelle lærere. Nogle har været lærer på jorden, nogle har lært at være i lære på jorden, andre videregiver deres erfaringer og deres viden for at hjælpe dem, der har udtrykt ønske om det. Den er til alle, der ønsker universel hjælp, viden og erfaring. For nogle vil den indeholde nøgler til skjult hukommelse. For andre er den en "det vidste jeg godt" oplevelse. En genopfriskning af noget glemt. For nogle er den en forklaring, for andre en start eller en slutning på noget. Måske er den lidt af det hele. Mulighederne er mange. Du som læser den ved bedst selv, hvad den er for dig.